Ja. Vi vil gerne støtte Kåre med sådan en tatovering, men der er jo ikke nogen af os, der hverken kan tegne eller tatovere. Så, men han er fascineret af en 2 kroner af en eller anden sjov årsag. Så nu vil vi varme den her 2 kroner op, og så kan han ellers bare lægge den på sin arm. Og det skal lige siges, at den var varmet op i forvejen. Det er du lidt ringe til. Der er i hvert fald et lille mærke der. Nu er der et lille mærke til. Skal han have hele 2 kronen? Det er tæt på, den er der nu. Der er i hvert fald et fint lille ris af den. Prøv at trykke på den, Kåre. Nej. Nu er den der vist. Så skal vi lige forevige den. Jo, den as. Ja. Igen skal vi lige sige til kameraet. Ja, okay. Ja, okay. Godt. Super. Godt kæmpet.